Hej, velkommen til. Velkommen til. Hvad dag er det? Det er torsdag. Nej, lørdag. Det er lørdag. Ja, det er det. Godt. Hej, velkommen til. Det er i dag lørdag den 16. december. Vi skal hjem. Vi skal hjem til Fyldeplan. Og vi skal til... Undskyld mig, det er jo ikke hjem. Har vi ikke lige drukket noget udenlandet? Hvem er det, der kommer i aften? Det ved jeg ikke engang. Hvad? Kort! Hej derude! Velkommen til. Det er i dag lørdag den 16. december. Og vi har live musik i aften. Det er Hansen og Kro, der kommer og spiller for os alle sammen. Så der bliver... Okay. Klokken 20. Klokken 20, som vi plejer. Jeg tænker ølmæssigt, der bliver vi i samme region, som vi var før. Ja, vi er stadig i Fynsland. Skal vi have. Vi er på en smagfuld pilsner. Den skriver 6,5%. Så den er mildere end den originale brødby. Den smager rigtig godt. Den er lettere sødere end lillebror, altså den originale blålys. Men. Kan den slå store lillebror? Kan den det? Altså, jeg synes jo ikke. Det synes jeg sådan set heller ikke. Nej. Jeg tænker bare, at vi stiller den her over på den her plads her. Det er ikke en dårlig øl, men... Mindre god end en lille storbror. Så er det jo lørdag. Ja. Hvad sker der om lørdagen? Der er vi quiz. Fuck yeah. Hvad skal vi battle om? Slisle om. Risengrød smager dejligt. Ja. Det synes de fleste af os. Men den søde grød er ekstra populær hos en dansk politiker. For hvilken politiker var det, der under et interview i 2010 blev vred på... Bertelhårder. Bare kom. Ja. Det er rigtigt. You know it. I know. This is for you, Bertelhårder. Hvad hedder Pyrus' klassekammerat i TV2's juleskalenderen? Alle tiders nisse. Klassekammerat? Ja. Candice? Ja. Oprindeligt var det i middelalderen ikke kartofler, men noget andet, som folk spiste en sukkerbrunet version af til deres and eller gås juleaften. Men hvad var det? Bror? Nej. Det var kastanjer. Kom her. Hvem krediteres for at have skrevet den kendte fortælling om Peters jul? What the fuck, dude? Undskyld, mor, men Grundtvig. Det er forkert. Det er Johan Krohn. Hvordan? Er du klar? Nej. Okay. Er du klar nu? Ja. Okay. 2-2, ja. Finder lige et spørgsmål, så. Oh! Så får I et spørgsmål nu. Den, der svarer hurtigst og gætter rigtigt, okay, ja. Får det. Pointet. Ja. Hvilket land begyndte med juledekorationer? Danmark. Nej. Tyskland. Ja. Ja. Ej, nej! Tak for i dag. Tak for i dag. Og jeg er ked af, at I skulle kigge med på det her, men det kommer til at blive vildere. Ja. Skål, Mikkel. Skål. Og skål ude. Det er sådan, at vi skide godt. Korporlig afstraffelse er en del af min hverdag, så det er helt okay.